jeg flyttede skole, fordi jeg ikke kunne mere. Jeg kom hjem fra skolen der og græd og sagde, mor, nu skal jeg ikke sætte mine ben på den fucking skole mere. Og det sagde jeg, at jeg bandede og svoglede, jeg var rasende. Det gør jeg bare ikke. Du får mig ikke derned. Det kan jeg ikke. Og jeg husker det lige så tydeligt, hvordan jeg stod og stampede i jorden og græd. Og så kom jeg ned på en privatskole, hvor altså der kom jeg, der blev jeg, jeg fik hurtigt venner, og jeg kom ind i en pigegruppe, og der var ikke nogen problemer der. Der var ikke mobning som sådan, og jeg havde det socialt, havde jeg det egentlig meget godt. Og der var en lærer, som det var min klasselærer, som tog sig af mig og forstod mine behov og forstod, at jeg skulle behandles anderledes. Jeg var ikke bare sådan en, man kunne hive op til tavlen. Det var jeg simpelthen for nervøs til. Det kunne jeg bare ikke. Jeg kunne ikke stå op ved den tavle og blive udstillet. Det ville jeg bare ikke, og det forstod hun. Så hun lod mig være og talte med mig, når hun kunne se, at jeg brød jo tit sammen inde i klasseværelset foran alle de andre. Og det synes de jo var mærkeligt. Altså. Så hun hævde mig til side, og vi snakkede, og det var rart. Hun hjalp mig op. Og så alligevel ikke, fordi nok skal hun forstå, men hun skal også, en lærer skal jo også gøre det bedste for mig, og det bedste for mig var egentlig at, altså der var mange dage, hvor jeg vidste jo, at hvis jeg begyndte at græde, så ville jeg få hjælp af min lærer, og så ville jeg blive sendt hjem. Og det var det, jeg ville med det hele. Jeg ville hjem, jeg ville væk derfra. Og det gjorde hun. Hun sagde, at du må gerne gå. Jeg kan godt se, du er ked af det. Ja, tak. Yes. Og så afsted. Ja, og det hun nok skulle have gjort, det var at sige, jamen, tror du ikke, du kan klare? Der er jo kun 2 timer tilbage i skoledagen. Tror du ikke lige, du kan klare det? Det er jo engelsk og dansk, som du er god til, så tror du ikke? Altså, hun skulle have fremstillet det på en lidt anden måde, i stedet for bare at sige, ja, jeg kan godt se, at det er træls. Vi ses i morgen. Altså, men hun hjalp mig, altså det gjorde hun. Hun forstod, og det var rart, men der manglede noget andet. Jeg skulle nok presse, så det er selvfølgelig svært at presse en pige på 9 år, men i hvert fald er jeg glad for, at hun gjorde noget, som ingen andre lærer havde gjort i hvert fald. Hvad gjorde hun helt præcist? Lyttede, forstod. Kiggede mig i øjnene og sagde, at det skulle nok gå. Så hun var lidt den anden mor for mig. Hun beroligede mig og bekræftede mig i, at jeg godt kunne klare det.